Quiet people. Big Brother præsenteres af Panasonic batterier, Camera 5. Zoom in. QXL.dk online auktioner Give me sound. og internetsponsoren Opasia. 3, 2, 1. Jo, det kan jeg jo godt se. Altså, hvis ikke du ligesom har de samme følelser over for hende. Det er jo det, altså. Så er der sgu da ingen grund til, at jeg ligesom prøver nærmest sådan træder i det, føler jeg lidt, ikke? Jamen altså, det er jo en del af lejen. Jeg vil bare sige, at min nominering bliver i hvert fald lidt lettere næste gang, så. Jamen, det var da lige godt sagt! Og jeg ved det. Rekrutterne vækkes kl. 0800 til dagen, der skal vise sig at blive til deres sidste på kasernen. Vi har 5 minutter ifølge vores ur, før at vi skal være derude. Den er 10 år nu. Vi har 5 minutter ifølge vores ur, før at vi skal være derude. Den er 10 år nu. Der er nu 1 minut til flag skal hejses. Hvor er flaget henne? Forkerte vej. Efter fanehonøren diskuteres natøvelsen, hvor rekrutterne bliver revet ud af dynerne kl. 0400 for at stryge miner i haven. Hvordan sov du i nat? Blev der snorket? Der blev snorket? Jo, jeg har sovet, men jeg har også vågnet meget. Altså, jeg ved, at John har snorket, og Chris han snakkede i søvn på et tidspunkt, hvor han lå og snakkede om dig. Om mig? Dø! Hvorfor skulle vi derud? Ja, det tænkte jeg også på. Der var vi ude af uniformer, men bortset fra det, så synes jeg faktisk, det var en sjov idé. Det kan godt være, også en sjov det kan godt være, jeg er helt pervers, men jeg synes, det var en fed idé. Jamen, jeg også synes, Er du så færdig med at prøve? det var koldt og vi var trætte, men det var sgu sjovt nok. Ja. Har vi andre også bare nede i dragten? Ja. Jeg tog mit BH omvendt på. Jeg tog ikke engang BH på. Jeg kan forstå, hvorfor jeg ikke kunne finde ud af lugten og panik og bla bla bla. Men så fik jeg den så lukket. Og så kom jeg så i den uniform og den ene sok og det hele. Det var helt, jeg var fuldstændig forvirret. Og så hørte jeg så, at der var gået 30 sekunder. Jeg tænkte, okay, nu tager du roligt til. Fordi der sad alt bare omvendt på mig, ikke? Jeg fatter ikke en brik af, hvad der blev sagt. Jeg kunne bare høre en eller anden stemme. Bare, Den er agtig, som jeg sang til. Tumlet bare. Sådan oplever man ikke det falske liv. Nej, du var helt vildt sjov. Det er ikke så mange galt med. Den er ikke så høj den her gang, er den? Nej. Der er 20 sekunder tilbage. Hvad snakker du om, mand? Nej, hvor er jeg træt af det. 1 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Det går alt for hurtigt derinde, man lærer at tælle. Ja. Jeg tror, de sætter minutter til før. Jeg drømte, jeg var på flugt i en speedbåd. Væk fra det her galehus. Ja. Til dagens opgave skal hver deling kaste mindst 25 tennisbolde ud af 50 i en kasse, der står 6 meter væk.
Men er bare så lille, den kasse, mand. 16 stykker. Ja, men den er jo designet til, at vi skal dumpe, altså. Ja, fedt. Hold kæft, jeg rammer ingen skid. Jeg har ramt en. Jeg synes, det går dårligere og dårligere for mig. Det kan være, jeg skal lade være at øve mig. Bare tag den. Fuck, hvor går det elendigt nu, mand. Rekrutterne øver sig først, og Christian giver gode råd om kasteteknik. Lige før jeg tror, du skal lave du skal lade dem hoppe en gang, inden du ryger op i. Ja, sådan der. Woohoo! Præcis. Ja, men det var da lige godt sådan. Nej! Delingerne vælger John og Søren til at kaste for sig. John klarer opgaven med 26 bolde i kassen, og dermed har blå deling bestået. Rekrutterne kiksede opgaven, hvor de skulle være tavse i 5 timer, og må derfor ikke bomme flere opgaver. 26. Men så bliver det Sørens tur. Det var halvdelen. Så sætter han resten i, han gør. Men altså, hvis vi ikke består den opgave, så er vi dumpet hele ugen, ikke? Er der 50 boldkastet? Der er ikke 25, mand. 6, 7, 8, 9, 10, 15, 20, 21. Fuck! Dette er Big Brother. Okay. Uopgaven er dumpet. I har lov til at træde af. Uniformer og alle rekvisitter kan lægges i armkassen og afleveres i et kode. Jeg vil beholde min uniform. Det er dagen, hvor John risikerer at blive stemt ud. Han vil gerne have, at de andre deltagere skal synge Everly Brothers for ham, hvis det er ham, der skal forlade huset om aftenen. Det ved jeg ikke, jeg går og tænker over det. Det skulle næsten være Bye Bye Love, ikke? Ja, bye bye love. Ja. Og så er der Bye bye love. Bye bye happiness. Hello emptiness. I feel like I could die. Bye bye love. Hvad har du okay med Pil? Jill er stadig frustreret over, at hun ikke kan indvie Pil i, hvad drengen har sagt tidligere på ugen. Helt ude af flippen, for jeg kunne slet ikke finde ud af nogen ting. Og lige pludselig så gik jeg og blev totalt paranoid oven i mit hoved, kan jeg godt sige dig, Nico. Jeg blev simpelthen så paranoid, jeg tænkte, jamen hvis I lige pludselig tror, at vi har rettet os efter Pil, sådan ikke? Og som er ude af verden, og I så sidder inde i stuen, og det hele bliver afklaret alt muligt, og så lige pludselig kommer ind, og Søren så får sat nogle ting på, eller sat nogle ord på de ting, og I så alle sammen har den samme mening, og I alle sammen siger de ting, som Søren sagde, så tænker jeg, jamen så er Pil og Søren jo de samme. Altså fordi så havde jeg det jo sådan lidt med, så hører I jo, hvad han siger, fordi så han er jo også pisseveltalende Søren, ikke? Bare på en anden måde end Pil, ikke? Og så tænker jeg, så står vi jo det samme sted. Altså så har vi jo sådan 2 personer lige pludselig. Ja, men sige, den der aften der, hvor det slog klik for os alle sammen. Jeg sad også her og sagde alt muligt pis og lort, ikke? Som jeg bare slet ikke mener. Kom med navne og til folk og sådan noget, ikke? Jeg holder ikke en meter, vel? Så... Nej. Men altså... Ja, så længe det shit happens. Ja, ja. Nu når man tænker over det, så griner man bare, ikke? Ja, har du snakket med Jill i dag? Nej. Har du? Nej. Hun er ked af det konstant, mand. Jamen, det holder jo heller ikke, altså. Ikke en skid. Og heller ikke for hende for helvede, altså. Nej, det holder da ikke for nogen, mand. Hvad fanden skal man sige, altså? Hvis hun ikke vil fortælle Pil, hvad det er, ikke? Så tror jeg heller ikke, at man får meget ud at spørge, hvad fanden der er galt, vel? Jamen, jeg har du fandme ikke lyst til at... elsker at tale med dig, altså. Ja, men hvad fanden hjælper det, altså? Jo, det kan jeg jo godt se. Altså, hvis ikke du ligesom har de samme følelser over for hende, det er jo det, altså. Så er der sgu da ingen grund til, at jeg ligesom prøver nærmest sådan træder i det, føler jeg lidt, ikke? I'm having a fucking party her, my friend. Jeg har det for stort, mand, og jeg synes... Jeg har været hjælp med Pil, venner med Pil, ikke? Hvor jeg var sådan, men for det første Pil på tomandshånd, der synes jeg, du er okay. Men i den her gruppe, der synes jeg, du stikker, mand.
Det er pisseirriterende, mand. At hun skal stå i forreste række hele tiden, altså, og råbe op, og hun skal, altså, det gider jeg ikke. Og det sagde jeg til hende, siger, at jeg nemt relaterer til Pil, ikke? Fordi jeg mener, jeg kan godt, altså, jeg kan sige, ja, Pil, ikke? Men fordi der virker for stærk, og derfor synes hun har et ansvar. Og hun gør så det eneste, som jeg synes er cool at sige, jamen det er du sgu nok ret i, og det kan godt være, at jeg skal prøve at slappe lidt af. Pil ved udmærket godt, at det har hun vidst siden den anden dag, at jeg har et eller andet med hende, ikke? Det har hun altid vidst. Derfor synes jeg ikke, der er nogen grund til at komme skidt en gang til. Jeg kan sgu stadigvæk ikke særlig godt lide dig, vel? Ja. Hvad fanden kan du bruge det til? Det er ikke skidt. Men anden tid, så synes jeg egentlig også, at jeg skylder at sige det til hende, fordi jeg var alligevel kommet så meget videre med det, og sige, på en eller anden måde har jeg sgu en helt del respekt for Pil, altså. Og også fordi hun er så fucking cool, som hun er, ikke? Altså, hun ved udmærket godt, hvad hendes grænser er. Nico fortæller Susanne og Pil om den store konspirationsteori, som drengene nu er gået bort fra. Det er på Irans møde, det er den der steg. Lad I slet ikke mærke til, Jeg har overhovedet ikke lugtet jeg noget var som helst. totalt kold dagen efter. Overhovedet ikke. Det har været jeg selv, der har følt det, tror jeg. Jeg prøvede at lave sådan en rigtig skuespil, fordi vi blev enige om at køre skuespil. Det var faktisk mit forslag. Jeg er ligeglad. De skal ikke have lov til at fuck mig også. Jeg skal ikke følge dem. Overhovedet. Man vidste ikke rigtigt, at man skulle tro på det, eller det, eller det, eller det. Der kom bare de vildeste ting. Hvordan har du det så nu? Er du... Ej, det er helt væk, men er du så færdig? Det er ikke noget med, at du engang med sådan, nej. Okay. Og en gang. Nej. Godt, at vi lige fik de der voodoo-dukker derinde i drengen skulle ind og sove, ikke? Jo. Ja. Havde voodoo-dukker også? Ja, det havde vi jo. Og kæft, hvor har folk bare fået de vildeste griner, når jeg har set det. Det var hvad bare var vores point? Hvad var vores... Jeg forstår stadig ikke, hvad vores formål var. At være venner med... Fordi og lade som om vi var venner med jer. Så kunne I stemme fyrene hjem, en efter en. Nej. Hvad? I kunne da have gjort det samme. Nej, ja, men prøv at høre. Nu var der 2, der var blevet stemt hjem, ikke? Så nu altså, der var ikke 2, der var blevet stemt hjem, men jamen, der var 2, der var blevet nomineret, så en af fyrene ville gå, ikke? Og så ville vi være lige mange, ikke? Og så så ville I alle sammen stemme på en fyr herover, så ville vi alle sammen en pige. Og det var mig. Så var en, ikke? Og så kunne seerne så bestemme. Og hvis det så var, at der røg en fyr hjem, jamen så havde I vundet løbet, ikke? Så var der kun 4, og hvis det var omvendt, så havde vi vundet. Hold da kæft. Altså, vi var helt ude at skide, altså. Det synes jeg er vildt. Silla, vil du høre, hvad de har gået og lavet bag vores ryg og sådan noget? Ja. Nå. Det er ikke fordi, jeg siger, nej. Nu prøver jeg bare at se det som en syg hjerne. Ja. Ej, hvor vildt. Jeg synes også, det er sjovt nu. Men det bør være en påmindelse til alle om at tjekke sine data, du ved, og spørge sig selv, er det her noget, jeg ved, eller er det her noget, jeg tror, jeg ved? Og altid tage samtalen op, i stedet for ikke at ville snakke ned. John og Chris hviler ud for aftenen. Jeg skal over i friheden, så det bliver fandme også underligt at være den, der står tilbage med en kuffert her. Så ja, det bliver altså lige før. Jeg siger, at det er sådan en bomber, ikke at blive sendt ud. Ja. Jeg kan godt se mig sidde inde i huset tilbage med Nico og Susanne. Det kunne jeg også godt. Nico, Susanne og måske Christian. Ja, det er mig, der bliver. Men det er det ikke. Og det er heller ikke mig. Så vi tager stiv for gættet. Ja. De har ikke en chance, medmindre at der seerne er helt vildt med os. Og det tror jeg sgu ikke, de er. Nej. Ej, min numse den lugter lige nu, tror jeg, for du er sådan en varm brud. Puh. Min numse lugter lige om lidt. Det var sådan en varm brud. Han lugtede bare æg. Jeg har fået æg i dag, men det har det ikke. Sidder håret? Ej, hvor er vi efter dig med det hår, hva'? Ikke tak, jeg hører. Bare vand til det. Men der er nogen, der skal bruge meget, andre, der skal bruge lidt. Men det er faktisk godt til lige foran mit hår, fordi jeg bruger 3 forskellige voks, når jeg skal sætte en hår normalt. Ja. Og foran, fordi det krøller så meget, så er det meget godt at lige kunne trække det sådan lidt ud. Jamen det er... Og så det, jeg bruger nu, det er for svagt til at kunne holde det så godt, ikke? Ja. Så er det meget godt med det der. Hvad for en bruger du selv nu? Jeg bruger et hvidelejr,
koster 200 kroner. Det er fandme sjældent, altså. De har faktisk altid været gode mad om torsdagen. Ja. Jeg skruer bag med. Ja. Der var det. Kender du det? Når man lige mangler en sok. Ja. Det er sjovt, vi har haft Det er ikke din. Det er min. Min jeg har fuldstændig samme sokker som din. Min er ny. Prøv lige at se, om du kan finde en ny en af dem. Seernes afgørelse er truffet. Og den her meget, det har fået 53% af stemmerne, og John har fået 47%. Så skal jeg ud. Nej, det er mig, der skal. Ja. Det var lykkeligt. Det var det sgu da fedt. Og Mohammed. Ja. Hvis jeg møder dem, så skal jeg nok give dem en enkelt plads. Der skal noget vodka over hegnet snart. Ja. Der skal Johnny komme. Farvel. Jeg skal nok holde gang i det pludselig. Ja, det er jeg ikke i tvivl om. Hele svømme Danmark derude, ikke? Jeg siger, jeg kommer ikke tilbage. Nej, det ved jeg godt. Jeg skal se, om jeg kan huske dem. Alle de der hilsner. Skal vi blive enige om, hvem der kigger ud, og hvem der kigger ud? Vi kan altid lave switch. Ja. Kæft, hvor vildt det, der kom ud derfra, ikke? På sin vis. Ja. Men det blev ikke til 500.000. Men det kan jeg nok godt klare. Skal vi lave en gruppekammer? Vi laver også dine billeder af din digte lige sted 1000% i værdi. Kan I hygge jer? Hyggeligt? Jeg elsker at sidde mindre. Du får det. Jeg tror aldrig, jeg fik dig til, Søren. Fordi det er kælling. I ved, hvordan det føles, når der er en af jer, der nu. Hvordan er du, kan jeg sige? Er du fuldstændig? I want to get away. Pas godt på dig selv. Been there, done that. Det er edderperkende mærkeligt, det her, mand. Been there, done that. Hvad, hvorinde? Inde i min krop. Inde på den anden side af den der kendte skjort. Alle dem, der kender mig, kender også Chris, ikke? Det er en stor svømmefamilie. Derude. John fik 47% af stemmerne og kunne derfor pakke sin kuffert ud igen. Chris har ønsket sig Lenny Kravitz Fly Away som afskedssang, og det får han. Oh yeah, I want to get away. I want to fly away. Yeah, yeah. I want to get away. I want to fly away. Yeah, yeah, Jeg har haft en periode sidste år, jeg savner min kæreste rigtig meget, og jeg savner min bedste ven Christian og min kat rigtig, rigtig meget. Det gør jeg. Det er nok mest om natten, når jeg skal sove. Så plejer han altid at lægge sådan her på mine skuldre. Og når jeg er ked af det, så kommer han og slikker mine tårer væk, og han er den bedste kat, man kan få. Nu har Chris forladt huset. Yes. Hvordan har du det med det? Jeg har det faktisk ikke så godt, fordi... Jeg vil gerne have, at han skulle være. Jeg havde virkelig indstillet mig på, at jeg skulle ud og fyre den for vildt af i aften i byen, ikke?
Og det havde jeg virkelig indstillet mig på, men jeg har også indstillet mig på, at det sikkert ikke blev sådan. Men jeg har det sådan, okay. Altså, jeg har selvfølgelig selv nomineret ham. Men på den anden side, så er jeg, altså, på en eller anden måde ville det være nemmere, hvis det var ham, der havde blevet her. Jeg ved, at de næste par dage bliver lidt svære i og med, at det er mange. Mange får det specielt svært, ligesom vi havde det med Eva, i og med, at der er en tom seng derinde. Chris, ham fik jeg udvidet et venskab til. Han var lige at hygge, og det vil jeg helt klart komme til at savne. Jeg vil også komme til at savne den måde, man kunne snakke med ham på. Meget åben, og han var også god til at lytte. Og jeg tror også, at når vi kommer ud herfra, at vores venskab var ved. Jeg synes allerede, det var sådan en tomme seng derinde. Jeg holder sgu meget af Chris. Vi mener de samme ting, vi snakker om de samme ting, og jo, jeg kommer nok til at savne ham lidt, ikke? Men det går sgu hurtigt over. Jeg kan skide godt lide Chris, altså. Jeg synes, han er en kanon flink fyr, altså. Og han har selvfølgelig gjort nogle ting, som jeg har synes var tåbelige, og det gør alle mennesker på et eller andet tidspunkt. Jeg er ret sikker på, at jeg gør en hel masse ting også selv, som andre mennesker også bliver pissige til, for det er imellem at tro det eller lade være. Det var jo et meget tæt løb, hvad der har gjort det, der er ikke nogen, der kan sige. Men jeg er overrasket, jeg havde selv troet, det ville være John. Det tror jeg måske også selv lidt, han havde. Personligt har jeg været mere knyttet til Chris end til John. Så jamen, altså, det er jo en del af lejen. Jeg vil bare sige, at min nominering bliver i hvert fald lidt lettere næste gang, så. Jeg tror, at nogen de er skuffet over det, det gør. Jeg tror ikke, der er nogen. Jeg tror faktisk kun til Pil. Og jeg tror rent faktisk kun til Pil, der glæder sig over. Det sagde hun også, det var ude på i haven lige bagefter, vi var ude og give vores prielske haven. Jeg er glad for, at det er dig, der blev her, John. Og så man indrømme, så sagde jeg også til hende, jeg er fandme også glad for, at hun er her. Jeg kan godt lide det, hun indeholder. Og jeg synes, at Christian virker så dejlig og rigtig og så laid back og afklaret med situationen efter den værste paranoia læser forleden dag. Og så selvfølgelig, som bare er en glad dreng, der løber rundt på væggene, og han er jo et dampbarn, han er skøn. De festede ret vildt i tirsdags. Hvordan har du med den aften i dag? Det var meget sjovt. Jeg synes, det var griner nok. Er der noget, du fortryder? For aftenen der? Vi skulle nok ikke have drukket vodka og whisky, de 2 sidste flasker til sidst. Det var bare en uge. Det tror jeg ikke, nej. Jeg tror, han vil være den samme. Det kunne jeg ikke forestille mig. Jeg kunne ikke se, hvorfor han skulle gøre det. Altså sådan som han har været de sidste 3 dage, har jeg meget bedre kunne lide ham, helt sikkert. Og jeg håber, han bliver ved med at være sådan. Jeg mener, at jeg som person, indholdsmæssig og karismatisk, og i det hele taget, så har jeg mere at byde på. Jeg har på intet tidspunkt haft noget med John, som har gjort, at jeg kunne få nominering for ham. Søren har jeg gennemskuddet nu, ikke? Selvom han er en brav fætter, så kan jeg mærke på ham, at jeg måske fylder for meget for ham, og han tænker nok, he's gonna take my money. Der bliver færre mennesker hele tiden, og vi skal blive ved med at nominere, ikke? Og det bliver sådan noget med, at man altså til sidst skal nominere nogle mennesker, som man slet ikke stort set har mere lyst til at nominere sig selv, altså, end man har lyst til at nominere dem. De skal ikke have nogen katte eller hunde herinde, Big Brother, fordi jeg er super allergiker, og jeg kan hverken tåle katte eller hunde eller noget som helst. Så hvis I skal give dem noget, så giv dem en papegøje. Big Brother. Jeg er glad for, at du er. Jeg er også glad for, at du er. Det sagde jeg også inden derinde. Jeg tror, Pil er glad for, det hørte jeg også selv, ikke? Jeg sagde også, at jeg er glad for, at Pil er. Men ja, det kommer. Macho-tingen, den kommer nu. Okay? Hvad mener du? Macho-ting? Nej, jeg har ikke behov for det. Jeg har ikke behov for at spille macho. Jeg har ikke behov for at... Hvad mener du med macho? Det kan jeg mærke. Søren, hans attitude har forandret sig meget. Meget, det kan jeg mærke. Ja. Fordi han kæmper nu. Og det er helt forståeligt og meget, meget normalt for mænd, det der, at man beviser, at man er top number one. Ikke? Og jeg tror noget om med alderen, at man ikke behøver at bevise hele tiden og kæmpe hele tiden og hele tiden skal være